sammen, og velkommen til den her video. I dag der er jeg ude i min rideskole, og jeg fandt dem her, og dem skal vi smage. Okay, jeg fandt den her, og så fik en af mine veninder fra rideslejren. 3, 2, 1. Og det her det er crisp. Hvad er det så? Det er vingummi. Ej, Og så er den her. og den smager citron. Ad, det er heller ikke lakrids. Er det her ikke lakridser, jeg har købt? Okay, tag det. Okay, så Jeg tog den her. Min mor har betalt for 30 kroner, og og de har ikke kostet 15. Så er der stadig 15 kroner tilbage, ikke? jo. Nu jeg har. Ja, hvad giver du den? Den her, det smager egentlig bare citron, så jeg giver den 8,5 ud af 10. Jeg giver den her 8 ud af 10, og de her 0 ud af 10. Hej hej!